fanden. Hvor er slakkeren? Ja. Fyr den af til Lars Hug. Ej, så står de bare nej. Nej, lige så snart de kommer tilbage. Nej, så får han fejl. Kom med. Ja. Ja, pigerne skal have. Miller. Det er faktisk pigerne og pigerne. Hvad er det så? Hvorhen? Skal jeg være derovre, eller hvad? Er vi klar? Okay, Hvad giver du? Den kommer sådan. Sådan! Helvede! Det var taktisk. Hvor fanden er Joker her i? Hallo? Du er hjemme med Hey, hvad med os? Hey. Det er mig ikke noget. Nej. Hej med lyset sammen, så du filmer her. Jeg har ikke fået noget. Det har jeg! Vi er jo ikke... Hvad er det for noget? Nej, pak cigaretter! Nej! Ej, hvordan kan I vide det? Skal jeg tage det der? Nej, det er min pakke. Kamera! Godt, piger. Det er godt. Du ser godt ud. Ej, hun løber helt og kæmper. På billedet. Jeg er klædt ud. Det er et klokkebillede, det der, Klubbe. Ja! Vi skal lige ind og se robotten. Jeg ser bedre ud på billedet. Velkommen til Fastelavn 2011! Det her, det er meget... Kæft, mand. Det her, det er underlinje 3. Smøg!